comes up. Yeah. Yeah, I'm going to go back to ich habe ein Stückchen davor. Das war immer das blöde Og på kammeren sagde, og nedenunder 120 mm mortier. Dann wird den Dach weggeworfen auf den Mörser und dann 120 mm mortier Granat schießt. Dann geht es nochmal auf die Quatschie. Ja, kommt die. So, kommt durch. Ich skal være klar over granaten, den er nok oppe i et par kilometers højde, inden den returnerer. Diese Granate fliegt in eine Höhe von 2 km vor Einschlag. Så pakker han sammen, tvind, hurt, således at der ikke bliver skudt tilbage fra ham fra fjenden. Ja, 2-7. Fjenden, han ved jo, hvor vi står nu, og han vil selvfølgelig i løbet af indsætte et massivt angreb mod os. Det vil han starte med en artilleriforberedelse mod vores stillinger, men er sikkerhedsgruppe 500 meter ude foran. Feind hat nun ein Angriff bereitet an unsere Stellungen. Er will mit einer Feuerunterstützung Artillerie angreifen. Dieser Angreifen will mit Artillerie über unsere Stellung einsetzen, aber auf Sicherheitsgründe liegen die Sprengungen 500 Meter vorne. Når røgen fra selve sprængeren derude, altså artilleriforberedelsen er slut, så er ilden fri, og så skyder alle. Og så er det næsten som et af de store panserslag i den anden verdenskrig. Det var vores motor.